Hej alle sammen, det er Sander igen. Hej, jeg håber I har det godt derude, hvis man kan se mig. Kan man? Sådan der. Ja, jeg har jo lovet jer i går, at jeg ville lave en video med min elcykel, hvis jeg sagde det. Jeg sagde bare, at jeg ville lave en video. Ja. Og det her blev en længere en af slagsen. Ja, der er den. Så jeg har min elcykel her. Jeg skal lige 2 sekunder. Her har jeg så min elcykel. Ja, den er meget fin. Det er en ikke. Man kan se den jo her. Kan man se den? Kommer der? Ja. Det er i hvert fald min elcykel, hvis man kan se den. Kan man? Hvis man ikke kan, så må I skrive ned i kommentaren. Ja, det er i hvert fald min elcykel. Ja, jeg kan lige vise jer en ting. Og den kan ikke fokusere. Sådan må den lige blive. Og det er i hvert fald min elcykel. Her. Hvis I kan bedre se den her. Sådan der. Det er i hvert fald min elcykel. Ja. Og den er meget fin. Ja. Jeg kan lige vise jer, hvordan den kan rulle. Ja, det kunne jeg ikke, men okay. Det er sådan, den elcykel, jeg har. Ja. Der kommer ikke noget med, hvordan du kan se, hvordan den kører. Måske på et tidspunkt. Ja. Måske på et tidspunkt. Ja. Så det er min elcykel. Ja. Det er så min elcykel. Og jeg vil bare gerne sige, det er så min elcykel. Det er så min elcykel. Ja, og det er jo bare mega fedt. Det er meget fedt at køre på den om sommeren. Fordi kan jeg lige få den? Det er jo meget fedt at køre på den om sommeren. Fordi der er den meget velholdt om vinteren. Mister den lidt af batteriet. Ja, jeg har lige noget jeg skal sige. At lastbiler, det kan jeg jo godt lide. Og det kommer nok nogle videoer ud af nu her. Ja. Om forskelligt. Så det var det, jeg bare havde at sige. Sander Gang, boom!